I september 2017 udskrev TV Syd en konkurrence. Nu kan du vinde dit helt eget kolonihavehus i Sønderborg. Vinderne blev ægteparret Nancy og Gert. Men vil det lykkes dem på 3 måneder at få kun 100.000 kroner og trylle et nedslidt kolonihavehus om til det fristed, de drømmer om? Velkommen til Kolonihaven. Selvom Nancy og Gert fra starten blev mødt af udfordringer, skred arbejdet med hus og have frem. Lige pludselig siger det bare gas ud. Fuck! Nej. Men hvad vil du? Hvad, nå, det ved jeg ikke, så bliver du bliver så praktisk. Og mens parret forsøgte at holde humøret højt. Ej, jeg havde sådan en hår på terrassen, var der. Hvad er der sket der? Jeg troede, vi skulle sidde på en terrasse. Bød kolonihaven på alt andet end familieidyl. Jamen, det er da ligegyldigt med den første. Gert og hans bedste ven Lasse har fået bygget rammen til husets fundament, og selvom Nancy indtil videre ikke har vist den store interesse for byggeriet, har hun alligevel svært ved ikke at blande sig, når det kommer til detaljerne. Er du glad? Ja, jamen, altså, det handler ikke om, at jeg bare er på tværs. Nej, følger han ikke. Altså, jeg skal virkelig sluge nogle kameler. Jeg skal virkelig sådan lægge bånd på mig selv, for ikke at synes, at det er negativt, de ændringer, vi laver. Hvor langt imellem? Det er ligegyldigt. Fordi jeg går fra sådan et visuelt ønskescenarie til at skal slække på flere ting. Så er der en principiel, nu kan jeg bare køre igennem. Jeg er stille nu. Der. Og det... det synes jeg ikke lige er så fedt i maven. Men vil du ikke give mig ret? Altså, der skal ikke meget til for, at det sejler, vel? Nej. Og det samme sker jo også den her vej. Ja. Så. Det var godt, det tror jeg. Kompromiset er, at Gert han lyttede alligevel lidt til det. Ej, hvor fedt, du laver en der rigtige mærker. Ja. Så blev det Dream Team. Ej, hvor er det godt. Vi har optimeret processen nu. Nu går det stærkt. Er det her? Så skal der sgu godt nok danses. Kom. Vi skal have noget musik. Finito, bambino. Fedt. Oven på flere dage med intens byggeri i kolonihaven, har Nancy og Gert nu kun 68 dage tilbage, før hus og have skal være færdig og klar til indflytterfest. De har stadig godt 82.000 kroner tilbage, og det efterlader ikke meget plads i budgettet. Gert og Lasse har slidt i det, og det er lykkedes dem i fællesskab at rejse husets konstruktion. Nancy synes alligevel, at Gert fortjener lidt luksus. Nancy har besluttet sig for at overraske ham med en hjemmebygget ølkøler til haven. Den skal imidlertid have et låg. Lasse, han skal hjælpe mig med at lave det her låg i dag. Fordi han også er smed, så han kan lige sådan noget. Og så synes jeg også, der er en historie i, at det er Lasse, der egentlig laver den til Gert. Fordi så er der både en gave fra mig og en gave fra Lasse. Ideen er, at beholderen skal graves ned i jorden, så den virker som et køleskab. På den måde, at de vil fylde det med øl og noget hvidvin. Jeg tror, Gert han... jeg ved ikke, om han kommer til at opdage det her projekt ølbowl, jeg skal have gravet ned. Men hvis han ikke opdager det, så tror jeg faktisk, at det er en rigtig sød, positiv overraskelse. Jeg tror, han bliver glad. Sådan. Og det er lok. Jeg sætter mig lige her. Du sætter lige det, så er du lige her. Da jeg kommer hen til værkstedet, der er Lasse sådan meget professionel. Og have styr på tingene. Jeg synes, det skal ligge lidt af sådan her. Ja, det skal det også, man ikke ser det, ikke? Det er jo en limøje. Ja, det er limøje. Altså, hvor stort det er, kan man sige. Så hvis vi siger 500, ikke? Ja. Han ved allerede, hvordan det her låg skal se ud, selvom at jeg måske også havde en idé. Jamen, den er så fin. Så han sådan, ja, men vi gør det lige sådan her, og det er sådan her, den kommer til at se ud. Okay. Og så skal du trykke, hvordan det er. Yes. Og så bliver jeg ligesom bare involveret og er en del af det. Ej, hvor er det hyggeligt, det her. Bliver den ikke helt rundt, Lasse? Hvad sagde du? Bliver den ikke helt rundt? Jo. Altså, jeg bruger aldrig sådan nogle maskiner. Jeg kan jo godt finde ud af at bruge en boremaskine og sådan nogle ting, men jeg bruger da aldrig det, som han har gang i der. Så er det fint. Finito. Tryk lige den røde derovre. Jeg skal lige have fundet nogle briller til dig. Nogle briller? Ja.
De er da fine, de briller. Ja, det skal du bare sige. Men det skal være nogen, der absolut ikke er smart, kan jeg høre. Skal jeg have det her? Jeg skal lige have høreværn på. Super. Så kører du bare lige rundt. Ej, er du sikker på det? Det er hun er sikker på. Nå. Ja. Så vil vi lige have et hul i den. Lasse, han har helt vildt meget styr på det. Jeg er rigtig tilfreds. Jeg synes, det bliver skide godt, Lasse. Tak. Det var genialt. Jamen, kan du se det? Det går bare virkelig hurtigt. Der har du et håndtag. Det er da skide godt, mand. Er det ikke det? 1, 2, 3, så er vi nærmest færdige. Og så kan ikke man... et øje er tørt. Jeg synes, at det blev en rigtig fin. Jeg synes, låget er blevet rigtig sådan Lasse-agtigt også. Perfekt. Vi ses. Det var godt. Du fik en føstøl. Tak. Så. Det ligner næsten en håndtaske. Ja, så fag. Altså, jeg havde sådan højdragende design-idé ind i hovedet med sådan en rigtig rundt, øreagtig hank. Vi ses, Nancy. Ja, vi gør så, Lasse. Tusind tak for hjælpen, ikke? Det var så lidt. Og så var det ligesom sådan en rektangulært håndtag, det blev til. Jeg tror, Gert han reagerer ved at bare grine og sige, hvor du skør-agtig. Det tænker jeg. Men jeg tror, han kommer til at bruge den faktisk. Rigtig meget endda. Gud, jeg har slet ikke tænkt på, hvor jeg lige skal gemme den henne. Fordi nu kan Gert jo godt se, at der er blevet lavet noget ved den. Jeg kan jo ikke gemme den ude på grunden. Jeg bliver næsten nødt... Nej, jeg gemmer den i drivhuset. Gert kommer overhovedet ikke i drivhuset. Det er planen. Planen er drivhuset. Gert får imidlertid helt andre bekymringer. Trods de sirlige opmålinger har Gert nemlig glemt en detalje. Oj. Yes. Prøv lige, hvor er målbånden hen? Der. Okay, ned til jorden der 3 meter og 40. 43. Jeg har ikke bygget det efter en byggetekniske tegning eller noget, så det er jo sådan lidt på mor og få, og vi skal skynde os og have det færdigt. Og, fakta er, det er, at jeg har ikke taget højde for... Højden? Jeg har ikke taget højde for højden. Det, jeg har fundet ud af, det er, at vi har bygget lidt for højt. Og det har vi sgu ikke regnet ordentligt igennem. Det er noget rigtig møg. Så enten så skal jeg have fat i formanden om de der 3,5, om det er... Men det er det jo. For det er jo kommunen, der har sat de der 3,5, tror jeg. Det er noget hø. Jeg tror, jeg bider i det sure æble, og så simpelthen bare sænker hele byggeriet. Det er kæmpe arbejde. Og få det gjort ordentligt, jeg kan overhovedet ikke overskue det. Gert har endnu en gang måttet ringe efter hjælp, og heldigvis er den aldrig langt væk. Nej, hvor er det godt. Det er håndværkertruppen. Nej, og nu begyndte det at regne. Hvorfor tog du det med? Det ligner lidt sådan en umulig opgave. Altså, hvis man bare kunne tage en lang sav, så gik igennem hele huset, og så sav ned. Så ville det være fedt. Skal jeg 20 centimeter af alt i dag? Hvor langt? 20 centimeter? Ja. Mens det ser sådan af. Jamen, hvordan kunne det gå galt? Og det tror jeg slet ikke, du skal spørge om. Jeg troede, det ville være det nemmeste i verden at få 100.000 til 40 kvadratmeter. Tænkt, der er masser af vis af penge i overskud til alle de andre ting, jeg har lyst til at få lavet. Der er vi i gang. Skal lige have fundet teknikken. Tøren har fuld styr på teknikken. Så arbejder jeg. Det ser helt fedt ud. Er I helt færdige? Det er lige var mål 2 stop, helt præcis. Nu stop. Bare for at være sikker. Ej, det er jo ikke engang sjovt. Det er jo ikke engang sjovt at sige det heller. Nej. Nu måler vi lige. Så I to, I bliver i tilfælde af, at vi skal gøre det mindre. 7,15 gange. 8,34. Det giver fucking 41. Det giver 41,06. Vi presser citronen. Vi går bare videre. Vi får de
kompensation. Det tror jeg desværre ikke, vi gør. Der tror jeg, at de er ret. Jeg tror desværre, størrelsen på huset og højden, det tror jeg, der tror jeg, det er strikse. Ja. Får Gert nogensinde styr på målene, og får huset i det hele taget lov at blive stående? Hvad kan jeg hjælpe med? Egentlig ikke det store lige nu. Gør jeg nu noget klogt? Jamen, jeg kommer lidt i tvivl, fordi altså, alle grenene ligner jo ikke hinanden. Fanden må jeg have noget siv. Det er næste gang i kolonihaven.